meget spændt på at høre om dit date, om jeg har fået en ny far. Ja, det kan jeg godt stå, du er, Julia. Mm. Det vil jeg sige, for det første, ikke? Så var det godt nok svært at finde ham. Fordi du har jo ikke sagt noget om, hvordan han så ud. Er du klar over, hvor mange enlige mænd, der sad derinde? Nej. Nej, Julia, hvad tror du selv? Selvfølgelig var jeg da ikke på date. Nå, det er jeg da ked af. Nej. Så brændte du bare ham af. Ja, fuldstændig. Men det havde jeg havde fandme sagt til dig, at du måtte sige det til ham, Julie. Der er det hjem. Det bliver ikke sjovt i morgen at komme på Nej, arbejde. det bliver godt nok ikke sjovt for dig, Julia. Det bliver pinligt. Meget. Man skal engagere en ny date, så. Nej. Hvorfor? Men tænk dig da om. Jeg tror, det kunne være godt til dig. Nej, hvad for det? Hvad skulle være godt ved det? Og have en god ven. En god ven. Jeg har sgu venner nok. Ja, med en mand.